Og i dag så spiller vi med Magnus 5. 5. Ja. Og det her, det var lige min video, jeg skulle redigere, men den fuckede op. Så jeg spiller. Jeg tænkte lige, jeg vil lave en lille video. På den her Evo-server. Den her Team Fortress. Det er sygt langt at lave, vil jeg gætte. Og jeg kan se mine søstre skændes, så de leger fight. Og græder og alt muligt. Hold, og 2 FM her. Shit, hørte du det? Og hørte YouTube også det? Og 2 FM, se mig, se mig. 2 FM. Ja, det er sgu Otto fra din server, som er her. Ja. Og I må gerne join den YouTube. Men i Skriver dag. den i beskrivelsen. Ja, det gør vi sgu. Altså i ting. Ja, kommentaren eller. Og det er en engelsk og dansk. Nej, den er kun engelsk. Eller den er lavet engelsk, siger vi det. Kan vi sige det? Shit, jeg bliver headshottet. Og de der... prøv lige at se, hvor dårlig jeg er lige en pt til at flygte. Nej. Om da han prøver at snipe mig, men han kan ikke. Han er alt for dårlig. Der bugger. Det gør jeg. Og nu dør han. Han røg ud, tror jeg. Nej. Fuck, det bugger altså også for mig YouTube, hvis I tror, det kun er jeg. Nå, det er bare det her lort. Skråstreg skærmdeling. Er det ikke? Nej. Har du skærmdeling til? Nej. Og så skrev ham der en sådan... Ja. Skrev han? Skrev han den? Fuck, den bugger. No! Jeg dør. Ej, ja, vi har mange smag. Okay, undskyld, jeg skal ikke lyde som en gay. Som visse andre. Og jeg snakker til dig, Magnus. Nej, gay. Ja. Nej. Magnus, hvilken time er du på? Det team, der afslører dig. Du siger red? Ja. I skal bare lige vide, red det er et dårligt team, fordi så er han Nej, jo ikke op. Han er jo... Se, man, der er lava, man. Der er en lava nu. Ja, men det er der sgu da også ved mig. Men Nej, det dårlige ved det her er, at han er i helvede, og blå, det er for Gud. Ja, tale. Så Og hvis I lige så det, så skulle vi bare lige have set det. Men I så det ikke. Puha. Klamt. Shit, der er en grim. Han skal ikke lige være her. Og Fuck, på den her jeg server, bliver bollet. IP'en til den her server, Ligger også i beskrivelsen. Ja, den kommer. Det kommer. Shit! Der kommer en pyro bag mig, tror jeg. Fuck! Fuck, jeg var heldig. Hvis YouTube så det, så er det bare fordi, jeg er sygt i hovedet pro. Ved ikke, hvor jeg er gået hen. Det var helt. Ja, okay, det der var så ikke pro, men det var da sådan. Jeg skal lige så lang tid, vi har optaget. Okay, vi kan stadig filme i. Vi behøver heller ikke at have det så langt. Vi kan filme i cirka... Yes! 1, 2, 3... Nej, vi har filmet i, hvad siger vi? 4 minutter. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 10 minutter mere cirka. Ja, okay, hvorfor regner jeg det ud med fingrene? Halløj. Kan jeg koderegn? Jo, mere end du kan, tro mig. Magnus er den dårligste til matematik. Hey Magnus, prøv at kigge bag dig! Hvor skulle jeg? Jeg er faktisk lige i gang med PvP. Gå væk. Skriv med mig, din dumme. Ush, der blev lidt. Lad os dø for stormen. Kan du ikke dø? Kan du ikke dø? Kan du ikke dø? Hey Magnus, du ved godt, du får lige en i røven. Var det ikke? Nå, så er det sådan en. Har du død? Jeg blev lige gangbang
om Magnus, det var lige ham, der døde. Ham der Magnus 5995. Ja, ham der med træskin der. Men Sebastian, ham skal vi ikke glemme. Okay, jeg prøver lige at gå ud og ind, så kan det være. Ja, undskyld ikke selv, hvad der sker inde på serveren. Det kan godt være, at der lige kommer en eller anden syg eksplosion. Men det... Ja, nej, jeg er på blue. En gang til. Der skete ikke noget spændende denne gang. Okay, jeg er på red. Er du? Ja, Yes! Kom, vi dør. du kan selv se i videoen, når vi er færdige, okay? Hey, Magnus, du nej, jeg godt lige sniper. Jamen, jeg skal lige dø. Kill me, bitch. Kill me, man. So kill me. So kill me, man. Kill me. Kill me. Oh, nej. Prøv at se. Dræb mig. Skyd mig. Kan du ikke ramme, eller hvad? Sig mig. Fuck, skal ham der Newton bare lige dø, og ham der lige tog vores flag. Okay, hvor er du henne? Jeg er lige der ved den der lavaflod, hvor der man skal hoppe for de der blokke. Okay. I'm coming. Magnus! Jeg står og brænder. Ja, jeg kan se dig. Hov. Du er en sniper. Ja. Men altså, fordi jeg spiser bøffer og får liv, det var der i sidste opdatering eller sådan noget. Heal me! Nej, det er ikke en opdatering. Nej, men altså. Ved du ikke, hvad jeg mener? Ja, nej, det er plug-in eller sådan noget. Det er det, jeg siger. Serveren har taget lang tid at lave. I den grad. Men I skal ikke tro, der kun er det her map, der er flere endnu. Ja. Og de til altså... Okay, vi har optaget i 6 minutter. 6 minutter. Skal vi mødes? Hey, jeg kan se dig. Jeg er sådan en sniper. Kom, vi går op på det der tårn, jeg tager lige først. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, det er cheat, at jeg bruger Nodus. Men det er altså en rigtig sjov hack. Hvis der er nogen af jer, der kender den. De fleste gør det. Han kan måske lægge linke i beskrivelsen. Ja, måske. Måske. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan huske det. Fordi jeg fik det også af en ven. Ja. Oj! Magnus, jeg bliver bustet. Shit, man dead! Du skal bare ikke stå og skyde. Okay. Dræb ham lige. Vi dræber lige ham der står oppe i tårnet. Nej! Serveren lukker. Undskyld. Nå, du jumpede sådan ud. Jeg kan se, du står i luften. Nej, godt. Det gjorde du lige før. Magnus. Han kommer. Jeg døde. Undskyld, jeg gjorde det bedre i YouTube. Ej, men helt seriøst, det er pisse svært. Når man er... Magnus, jeg er lige bag dig. Jeg er lige foran dig, mener jeg. Men altså, helt seriøst, det der er Nodus. Man kan bruge high jump og alt muligt. No fall, så du ikke mister liv, når du rammer jorden. Ikke engang et halvt eller noget. Men det er altså ikke på alle servers. Man kan ikke engang... Og der høres flyhack i det. Okay, nu gider jeg ikke lege, men nu går jeg altså herop. Pas på, dig. Ja, jeg ved. Og det var ham, der dræbte mig. Chango down. Chango down again. Magnus! Hvordan fanden kommer man... No. Og vi har optaget i... Hvad siger vi? 8 minutter. Tiden går stærkt, hva'? Jeg headshottede ham, Magnus. Jeg stod her og headshottede ham. Jeg tror det var ham. Han der Bram, han giver ikke op. Han giver seriøst ikke op. Ja, men jeg blev lige skudt ned. Jeg har mødt ham i alle de der maps og alt muligt. Han der Bram, 1, 2, 7, 0. Helt seriøst, Magnus, du må give mig, han giver aldrig op. Jeg vil bare lege af helvede til. Så dør det. Ja! Just playing headshottet. Fuck et fjols. Oh my god, jeg har fundet hans sted. Nope. Og bare lige så I ved det, man kan ikke tilbage eller noget. Nej. Man kan heller ikke skråt bag. Jeg dræbte ham. Ej, desværre. Det ville vi gerne have gjort. Men der er noget, der skal overholdes. At man ikke kan.
Fuck, det er det egentlig irriterende server lige nu, at man ikke kan TP hinanden. Og min server IP ligger også i beskrivelsen. Fuck, den Ja, er bustet. og det har vi også fortalt. Nej, jamen... Du sagde, når Evo ligger vi også, eller hvad? Ja, og på et tidspunkt, så skal vi vist også lave en let play på hans server. Ja, men det bliver ikke lige i dag, tror jeg. Måske. Jo, vi kan måske lave en episode i dag. I don't know. Og så en i morgen, og så en i år. Måske. Eller skulle vi lave... Så skal vi bruge over en hel dag, eller... Nej, over 7 dage. Hvor mange... Skal vi ikke lave over 100 episoder? Så skal vi bruge over 100 dage. Den helt seriøst ham der, han gider ikke dø. Lille pikskav, kan du ikke finde ud af at dø? Jeg Men vi skal jo faktisk også gøre den her kanal populær. Nå, vi skal faktisk have en kanal. Skal vi ikke? Det her er en kanal, er det ikke? Nej. Vi skal lave vores egen kanal. Men der er nok nogen, der vil synes, det er lidt mærkeligt, at vi har flere owners end en. Men det er simpelthen fordi, jeg har så mange gode venner, og de vil gerne passe på serveren sammen med mig. Men man har det rigtige, vi har også andre. Og dem, der joiner inden, og det er lørdag i dag, år 2013. Det er sgu da ikke lørdag. Nej, ikke lørdag. Det er tirsdag, vist. Er det ikke? Så hvis der er nogen, der joiner på, hvad siger vi, mandag eller sådan noget. Hvis de joiner min server, så bliver det GM. Hvis der kommer 20 på, så bliver der altså drop parties. Ja, med diamond blocks og alt muligt. Fucking sygt. Magnus, jeg kan se dig. Du står nede i sådan en skov eller en art. Ja, jeg er lige blevet skudt. Døde du? Ja. Jeg kan se dem, der dræbte dig. Jeg sniper dem lige, okay? Er det okay, jeg sniper dine mænd, der snipede dig? Jeg går altså lige op til den. Nu vil jeg lege. Jeg vil lege med de irriterende. For jeg vil ikke lege med nogen, der ikke er sej. Jeg vil lege. I må give mig YouTube. Jeg har skills til sådan noget sniper-stil. Ja, I skal bare se hans ene video. Prøv at søge på kortfilm, og så sådan en grinsmiley bagefter. Så der kan I bare se skills. Sådan en her smiley. Nej, sådan en her. Det der, det gjorde du ikke. For helvede. Magnus, jeg blev... Han der Emma Alexander, han skal altså bare dø. Bare ikke slå mig, du skal ikke. Du sniper. Gå væk. Vi gider ikke lege. Magnus, hold også øje med de andre. De prøver at flygte. Jeg gider ikke at lege med sådan nogen som dig, din tøs. Ej, det er nogle tøsdrenge, det der. Shit. Jeg headshottede ham der sniperen, Magnus. Ja. Jeg dør. Jeg spørger, han kommer. Gør han? Jeg ramte ham sgu. Magnus, han flygter. Det er fordi, han har lidt liv. Han har lidt liv tilbage. Nej, han går bare op på taget. Han går op på taget, Magnus. Jeg er venner. Fuck. Shit. Eller, undskyld, vi bander. Men sådan noget kan man altså bare blive sur over, at man dør. Magnus? Ja? Tror du ikke heller, at YouTube vil se, at vi fighter? Mod hinanden? Eller, nej, mod andre, eller noget. Det gør vi da også. Eller skriv i kommentaren, hvis vi skal filme mere på serveren. Jeg kigger lige, helt seriøst, jeg skal lige holde styr på tiden. Okay, det er slut, vi slutter nu. Ses YouTube. Ja, se.